Den her vejledning, den viser jer, hvordan I kan finde ud af, hvilke del af en DNA-sekvens, som man får ud af at lave en PCR. Her der har vi en DNA-sekvens på en af probiotikastammerne, og jeg har en masse baser. Det er godt nok en kort sekvens, men alligevel er der mange baser her. Vi har kun enkeltstrenget DNA, og vi skal finde ud af, hvor er vores forward primer, som jeg har her, hvor den sætter sig, og hvor vores reverse primer, som er den her, sætter sig. Jeg starter med at kopiere sekvensen i forward primer, og så vil jeg se, om jeg kan finde den i vores DNA-sekvens på probiotika. Så jeg trykker find næste, og den dukker op der. Jeg vil gerne markere det med highlight, og det gør jeg med gul, sådan der. Og så vil jeg lige se efter, om der findes flere af de her sekvenser i vores fil. Og der er selvfølgelig den oprindelige forward primer her, den får også lige en gul farvemarkering. Så skal jeg have fundet reverse primer. Den sætter jeg ind i søgefunktionen og beder programmet om at finde den, og den dukker op her. Den giver lige en grøn farvemarkering, og se om der dukker flere op. Og der er selvfølgelig også den, vi kopierede deroppe. Så nu har jeg fået markeret, hvor forward primer og reverse primer, og de er her. Det DNA-stykke, som vi er interesseret i, det er det, der går her fra starten af forward primer og ned til slutningen af baglæns primer. Og vi vil ikke have nogen, alt det, der ligger udenom med, så det sletter vi. Jeg laver et linjeskift her og sletter alt det overflødige. Og laver et linjeskift her og sletter det sidste her. Så sørg lige for at slette de linjeskift, der ligger inde i sekvensen. Og der skal man lige passe på, at man ikke får slettet nogle af baserne, der ligger herinde. Det er vi ikke interesseret i. Sådan her. Nu har jeg en DNA-sekvens, som bliver fremstillet ved en PCR-reaktion med de to primer, som vi har fået stukket ud her. Det næste man gør, det er, at man skal finde ud af, hvor restriktionsenzymet det vil skære, og restriktionsenzymet det er det, der hedder NBO1, og det har DNA-sekvensen GATC. Så nu vil jeg se, om ikke jeg kan finde den her restriktionsenzymsekvens nede i vores arvemateriale. Så jeg trykker kopier igen, og vil gerne lede efter det her sekvens, og det dukker op der. Det får også lige en farvekode. Vi bruger pink den her gang, så vi lige, om der er flere. Der er den, der står foran, og det var det. Så nu har jeg faktisk fået markeret, jeg har fået med et teoretiske PCR-produkt, og markeret, hvor restriktionsenzymet det vil skære. Det næste, jeg gerne vil vide, det er, hvor lange de enkelte delsekvenser af det her er. Vi får lavet to sekvenser, en der går herfra dertil, så bliver der skåret, og så får vi en sekvens, der går har den her længde her. Men vi skal lige finde ud af, hvor lange de er. Så jeg markerer igen her, og så skal jeg op og vælge ordtælling, den ligger her, der. Og der står, at der er 81 tegn på det markerede stykke. Så det betyder, at der er 81 baser på det korte stykke, og det lange stykke laver vi lige tilsvarende der, og ordtællingen er der, og der står, der er 504 tegn, som altså er 504 baser på det lange stykke. Så det teoretiske PCR-produkt det bliver skåret i to dele med et kort stykke på 81 baser og et langt stykke på 504 baser.